Vi skal gå med de unge, og jeg vil gerne sige tak til Jakob Robsø. For jeg tænkte, inden jeg kom til det her landsmøde, kan jeg vide, om seksuel sundhed overhovedet kom på debatten. Det er jo sådan, at seksuel sundhed og mental sundhed hænger rigtig meget sammen. Men seksuel sundhed er omgivet af en masse tabu, så derfor er det tit noget, der ikke bliver nævnt. Heller ikke af Stinus Lindgren, der lige var på, for han kunne ikke nå at sige det hele. Men jeg vil sige tak til Jakob for at bringe seksualundervisning op. Der er afsat 15 millioner til kvalitetssikring af seksualundervisning. Og når Jakob stod der, så kunne han lige så godt have stået for 10 år siden eller for 20 år siden, for det har ikke ændret sig en pind. Der mangler stadigvæk seksualundervisning på alle klassetrin. Det er ikke i orden, det eleverne får. Vi har lige fået en ny samtykkelovgivning. De unge aner ikke, hvad de skal stille op med den. De har været nedlukket, så de har ikke fået undervisning i det. Drenge og måske også piger bliver udsat for, altså de kommer til at overskride hinandens grænser, fordi de simpelthen ikke har styr på det her. Når jeg snakker med unge som sundhedsplejerske, så siger de, at det de gerne vil vide noget om, det er, hvordan har man sex? Hvordan skaber det nydelse? Hvad er det med det her med køn og seksualitet, og hvordan støtter vi vores LGBT-venner? Den del får de ikke noget af. Det er for ringe, og de 15 millioner er heller ikke afsat til at lave en indsats på ungdomsuddannelse. Det er for galt. Tak for det, Jakob. Og det næste, jeg vil sige tak til, det er Karen Melchior for at sætte LGBT-rettigheder på dagsordenen. Det er utrolig vigtigt, og hvis I lader mærke til nogle af de billeder heroppe, så er vi jo mange, der har været afsted til Pride osv. Og det skal vi bare fortsætte med. Der var ikke andre partier i Viborg, eller i Holstebro, eller i Ringkøbing. Vi skal gå forrest, vi skal kæmpe en kamp. Det er også rettigheder, og det er så meget Radikal Venstre. Tak.